Hej så velkommen til, der er kommet en ny app, som er med make-up, som I kan hente. Den er gratis, og jeg synes i hvert fald, den er mega sjov. Altså mega sjov. Og ja, man kan gå ind på appen, så er der sådan noget nede under, som man kan tage, og så kan man få sig helt vildt flot og sådan noget. Så kan man vælge læbe på mad, og man kan vælge øjenskygge, og man kan vælge alt muligt. Og ja, jeg står ved min bedstemors havehus, som der er nogen, der kender. Hvis I har set min egen video, mine andre videoer hedder det. Ja. Der er også kommet en video ud med Mia, men det skal vi ikke snakke om. Og appen, den er mega sjovt for mig. Jeg har tænkt på, at i morgen skal jeg sådan lige have vist mine venner det. Ja. I behøver ikke at like til den her video. Det skal I jo ikke gøre. Tror jeg ikke. Det behøver I heller ikke at abonnere til. Det er et eller andet rødden dårligt æble. Der er et ord af min i. Nå, men bye bye og